rigtige tidspunkt. Den 14. januar 2024, 52 år efter at jeg efterfulgte min elskede far, vil jeg træde tilbage som Danmarks dronning. Jeg overlader tronen til min søn, kronprins Frederik. He's one of those people to be around, makes you happy and glad. And he's quite funny as well. Forkynder jeg jer at være ægtefolk. Det er vigtigt for mig at blive rigtig god til dansk, og jeg glæder mig meget til, at jeg kan tale flydende. Det handler om at afhjælpe og forebygge social isolation. Josefina, Sofia, Ivelo, Mathilda.